En ligning er et udtryk, der fortæller, at to udtryk er lige store. I det her tilfælde, så betyder det, at det, der står på venstre side af ligningen, her det x minus 7, er det samme som det, der står på højre side af lighedstegnet, og her er det 2 plus 3. Så det vil sige, at x minus 7 skal være det samme som 2 plus 3. Tit så er der nogle ubekendte i sådan en ligning. Og for at løse ligningen, så er man nødt til at finde ud af, hvad den ubekendte er. Og for at kunne gøre det, så er vi nødt til at isolere det ubekendte på en af siderne af lighedstegnet. Og det er sådan set lige meget, om det er højre eller venstre side af lighedstegnet, bare det bliver isoleret, altså kommer til at stå alene. I det her tilfælde, så kan vi isolere x på den ene side af lighedstegnet, hvis vi plusser 7 på begge sider af lighedstegnet. Fordi hvis man plusser 7 på venstre side af lighedstegnet, så står der jo minus 7 plus 7, og det giver jo 0, og så kommer x til at stå alene. Hvis vi gør det, så kommer der til at stå x er lig med 2 plus 3. Men nu skal vi altså huske, at vi lige har lagt 7 til på venstre side af lighedstegnet. For når man arbejder med ligninger, så skal man altid gøre det samme på den ene side af lighedstegnet som på den anden. Så hvis vi har lagt 7 til på venstre side af lighedstegnet, så skal vi også gøre det på den højre side af lighedstegnet. Det vil så sige, at herover kommer der til at stå plus 7 også. Nu kan vi jo faktisk regne ud, hvad x er, fordi x er jo lig med 2 plus 3 plus 7, og det er altså lig med 12. Nu har vi fundet ud af, at den ubekendte, altså x'et her, det er lig med 12, og så har vi løst ligningen.